Hvad så går der? Vi skal fandme gå til Brugsen. Ja. Så vi går. Og vi... Ja. Hvad så? Jeg skal gå til Brugsen. Og I kan lige se ruten her. Ja. Og så vi har sat os den mission. Eller jeg har sat mig min mission, at jeg vil gå til Brugsen. Vi har brug for noget Nutella. Ja. Hey Jonas, skal vi ikke lave det der, hvor du lige går over kameraet? Ja, så nu er vi nået til skolen. Jeg har allerede ondt i benene, og jeg har det virkelig hårdt, og jeg er sulten efter Nutella. Ja, så der er ikke andet for at bare komme videre nu. Jo. Starter den igen. Så lige. For satan, vi kommer til børnehaven. Jeg vil have min Nutella. Se hegn! Det gør jeg sgu egentlig. Se hvad jeg har fundet, jeg har fundet en fugl. Fugl! Vi er sikkert noget halvvejs, eller jeg er noget halvvejs i hvert fald. Så ja, nu skal jeg bare egentlig videre. Jeg skal have min Nutella, ellers så bliver jeg rigtig ked af det. Ja. Noget ligger længere nu. Ja, jeg begynder at blive rigtig træt. Så ja. Puha. Det er hårdt at gå. Men man skal sgu lide for at nyde eller et eller andet, hvad det er, man siger. Okay? Skal vi se, så Brugsen er lige der, så vi skal bare derover. Fuck, det er så nøj. Jamen, som sagt, Brugsen er lige der. Brugsen er lige der, så nu bare lige til at komme derover. Så nu er vi nået endelig nede frem, og der er ikke andet for at begynde at købe nogle Nutellaen. Der er ikke at få tilbud, det er lidt på det. Jeg bliver skæmmet, 41 kroner. Og det er billigere. Hej, det var sgu alt for den her video. Nu er jeg endelig nået til Brugsen. Så, og jeg har købt en kokke, fordi det var lidt billigere. Så der er ikke andet for bare lige I skal se det, vores andre videoer, ikke? Ja.